De der 110% stopper, det er nok. Så der er en der. Så må lige have forfra, fordi jeg må lige putte en kig på det her på stress. Jeg har stress, så jeg har mistet vandet her i formiddags. Det sidste på måneden, og jeg er løbet tør på penge, og mit kassekredit der er tom. Det er weekend. Og 42. 43. Så der er en 55. Lad os putte den på 55, så. Så den er splinter ny. Så det er lige at kalde kort, så er der stop. Der er altid lande, der I popper op og irriterer mig og afbryder mig. Så er der også min mobil. Nødt til at løse en ting ad gangen. Så kan også gøre det. Gør det 4 gange om ugen. Så det der med at finde nogle ledige afgange daily, det bliver et problem, fordi der, det er ikke kun ham der El Sky, nu er også ham der India Sky også i gang med et eller andet der. Og der er også en tredje, ikke? Den hedder Jet. Jeg vil lige, jeg lige gøre det her. Jeg vil lige gøre en ting ad gangen, jeg får stress. Der er den der 30. Og retur. Jeg må lige ordne den her flightplan. Lad os rykke den til 30 der. Og aktivere. Og så Delhi Bengaluru. 3 gange om ugen. Altså det er splinter nye fly og en opgraderet kabin, som det er ikke sikkert, at det hjælper altså mod nogen, der har 200 gamle fly, som totalt spammer, har spammet ruten der.
Yes, jeg kan ikke huske, hvad den skulle stå på. Må lige gøre det forfra. Jeg kan ikke huske, hvad den skal være på. Nå, der, så lad os putte den på 30 der. Altså, det koster 2 millioner stykker, så man kan altså ikke lige lege 100 af dem, fordi det er 200 millioner. Men det kan man gøre med tidens denne rulle. Kan man lege sådan en der hver tredje dag. Der skal prisen skal være lidt højere der på de nye. Men det passer meget godt, for det skal også være på de der gamle, gamle, som er høje driftsomkostninger. Der kan prisen heller ikke være 100%. Der skal prisen også være lidt op. Der er en der 17 og lidt. Lad os bare tage 17,5. Dot, det der så, og så Daly, Mombeck, prøv lige der. Så der er både departure og arrival er blokeret, men det de gør det, fordi de der sidder og blokerer, de blokerer det hele der. Nej, men alle deres gamle skrammelfly, de sidder og blokerer alle afgangene. De sidder og spammer de der ruter der, putter 30-40 fly ind på hver rute. Det er ikke kun ham der, El Sky, der gør noget, den anden der også gang i det. Altså, jeg lige så ikke 30 fly, og så putter ind på Delhi Mumbai. Det er sådan noget, de sidder og gør. Nå, der er jo kun sådan en vis mængde trafik, og så på et tidspunkt, jamen, så er der så bare ikke, der er ikke passagerer nok, jo. Så når de har sat alt for mange fly ind, jamen så vil de jo begynde at miste, så mister de passagerer. Men det er så, at de så andre ruter, de laver overskud, så, så sætter de prisen ned og slås mod en anden på ruten. Og så overskud, bruger de overskud fra andre ruter til at æde det der underskud. Men altså, det kan så også, det er flere og flere ruter, hvor der er for mange fly på. Så problemet er, altså man kan ikke, der er ikke nogen ledige tider. Det er det, der er problemet, at du ikke kan komme til at lave flyplan. Så kan man gøre dem, tager man en af en, det gider ikke lige nu. Så skal man sidde og gøre det en af gangen. Så du kan også være, at vi skal gøre det, men lige vente lidt, gider ikke lige nu. Så skal man tage og putte en af gangen, tager så flere timer at gøre det. Jamen, det betyder så også, altså det er ikke fysisk muligt. Vi kan også gøre det, fordi man kan ikke komme til at gøre det. De har blokeret det hele der. Så gør det,
gøre med det eller andet, så gør man så mandag. Så skal man gøre det andet, så starter man 19.30 der. Nu er jeg testet, fordi jeg får stress af det her. Jeg glemte, den er sprunget ud. Nej, hvad er det nu? Delhi Mumbai Spring. Nej, så gør man, så tager man dem en af gangen. Så når man tager den første, så har man den, når den bliver grøn et eller andet sted, så sletter man de andre, så gør man sådan lidt grønt. Jeg skal lige have ro til at gøre det. Jeg skal gå lige, det er nemmere at gøre det baglæns, fordi så skal jeg ikke sidde og scrolle sådan her hver gang. Så nu gør jeg det baglæns ned til 40. Så der er ikke nogen ledige tider, så de kan altså ikke putte flere fly ind, fordi de har blokeret alle afgangene. Så går vi op til 20.00, op til 20.10, og så gør jeg det baglæns. Der var en der på klokken 20.03, fredag, så gør man sådan der. Så flyver vi tilbage. Flyver vi tilbage fredag der. Der er også parkeret, men jeg er lige nødt til at finde ud af, hvornår går den på. Der er sådan en gul firkant her, det viser, at den rammer den anden fly. Jeg kan godt vide, hvornår den er fri. Fordi jeg lægger 5 minutter oveni. Den er fri 45, så jeg vil helst have 50. Jeg vil gerne have et par minutter oveni. Fordi det er en fejl, jeg gjorde sidst, at lægge dem klods op ad hinanden. Fordi hvis jeg nu ændrer den der kabine til en økonomikabine med flere sæder, så skal den have et par minutter mere til at læse ære på. Og så begynder jeg til at overlappe de hinanden. Sådan at for eksempel ankommer klokken 11.29 og tager afsted 11.26.
så bliver der problemer der. Så jeg klikker, fordi jeg er stresset nu, og tror jeg bliver ved med at klikke forkert. Jeg tror, jeg stopper lige med at snakke nu, fordi jeg vil gerne lave noget andet end det her. Jeg vil godt lige blive færdig med det her. Så der er altså ingen ledige tider, så det er ikke for sjov skyld, jeg sidder og gør det. Men det er fordi, der sidder sådan nogle tossede mænd og sidder og laver sådan nogle mærkelige flyselskaber. Der sidder sådan nogle underlige tossede supernørd mænd, autister og sådan noget. Der sidder og putter 500 fly ind. Så man kan altså ikke sætte flere fly ind, fordi der er altså ikke plads. Så det kan godt være, at jeg havde nogle planer om, jeg gerne vil sætte de der Airbus 220 ind. Det kan man altså ikke, fordi der er altså ikke nogen ledige afgang. Men altså fordi det koster penge at spille det her spil. Så derfor så er der jo hver uge og måned, er der nogen, der stopper. Enten fordi de ikke gider med at løbe tør på penge. Eller deres flyselskab går konkurs. Altså, jeg går jo konkurs. Det lykkes for dem at tage så mange af mine passagerer, at jeg ikke kan lave overskud. Jamen, så går jeg konkurs stille og roligt. Det koster måske 20 millioner at fyre min ansat og fly og sådan noget. Så der er ikke nogen ledige tider før efter midnat, så skal jeg til at rykke til en helt forkert dag. Nu skal jeg sidde ret der også. Nu rykker den. Er det en rigtig dag? Og der er en ledig der. 0-0. Nej, fordi det er så forkert dag. Det er så søndag, den skulle være. Og det ringer, det er forkert dag. Det skulle være den dag. Jamen, så går vi tilbage af 20.03. Så
skal man altså med lov, som jeg kanskje kommer tilbage 20.03, var det, det kan, jeg skal altså nåle at skrive sådan noget, jeg kan ikke snakke mere. Jeg er stresset, jeg må jo stoppe med at snakke, jeg kan ikke snakke mere nu. Jeg gør det her færdigt, til der ikke er mere strøm på kameraet. Så vil jeg lægge mig og se Star Trek. Så man kan godt finde ledetid. Problemet er, at de sidder og blokerer de der Elskar, jeg har den anden der, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, India Sky, det kan, sidde, og det kan også godt være samme person. Elskar og India Sky kan sagtens være samme mærkelig særling, som har to forskellige brugerkonti. Det er sådan, kan sidde det samme mand, den anden tossemand, der sidder et andet sted, som har 10 forskellige brugerkontor, som sidder og laver alle mulige mærkelige flyselskaber. Fordi han bor hjemme hos hans mor og far, så sidder der 200 timer om ugen og opretter ruter og sådan noget. Men jeg skal lige gøre det der færdigt,
Så kan sagtens være den der India Sky eller Sky, kan sagtens være samme person. Jeg tror nu ikke, det er det. Så det kan godt være. Ja, det gør det. Der er ingen, der er ikke nogen mennesker, der kan starte. Der er ikke nogen, der kan starte noget op nogen som helst steder, fordi der sidder sådan nogle håndfulde mærkelige mænd og sidder og laver deres mærkelige flyselskab. Med flere tusind fly, jo. Men altså, der er ikke nogen regler på serveren, et max antal fly, hvis man gerne vil have 10.000 fly, så kan man godt det. Se, der er altså ikke nogen ledetid, vi skal hen på den anden side af midnat. De har siddet med deres gamle skræmme fly. Jeg vil til kl. 00. Så hopper den forkert dag. Jeg må lige tilbage igen da. Nej, den skal så flyve til tirsdag. Ej, det er jo så ringe, der skal stå der. Der er grønt. Så gør vi det, og så skal vi tilbage, det var klokken 23.05, så skal vi tilbage 20.05. Så det tager timevis at gøre det der, og det jeg har altså ikke overskud til det, så starter man, hvor vi kom til 20.05. Slater man de der dage, og så dem vi har lavet, lave de to. Så fortsætter vi de der dage der. Der er så totalt blokeret. Så de kender ikke selv, at sætte noget mere ind. Men altså, fordi det koster penge, så derfor kommer der nogle ledetider en gang imellem, fordi der er også flyselskaber over hele verden, der flyver til. Der er en der. Der er flyselskaber over hele verden, der flyver til Mumbai. Nogle af dem, de lukker hver uge. Og så sidder de og fylder mod. Der er en der om søndag. Jeg tror ikke, der var nogen ledetider helt til midnat. Du lige prøve der. Der går den fra. Jeg tror ikke, der er nogen, for jeg kan lige prøve, nødt til at prøve alligevel.